Jeg vil nu fortælle om angradsligninger. Vi starter lige med at tegne et koordinatsystem. Angradsligningen har den generelle forskrift f af x lige med ax i anden plus bx plus c. Jeg vil nu starte med at forklare de tre konstanter a, b og c, og derefter diskriminanten d. Og hvis vi starter med a, så har vi to parabler herovre. Yes. A, det er den, der er afgørende for, om vi har at gøre med en positiv parabel, altså om grenene de vender opad eller nedad. Hvis A er over 0, så er parablen positiv, det vil sige, at grenene vender opad, så vi har et minimum her. Og hvis A er under 0, så er parabelens grene negativ, det vil sige, at de vender nedad. Vi har et toppunkt her. Derudover så har vi B, som er afgørende for, hvor på grafen parabelens toppunkt ligger i forhold til y-aksen. Hvis A og B har samme fortegn, så ligger parabelens toppunkt til venstre for y-aksen. Det vil sige, at her i vores negative parabel, har A og B samme fortegn. Så det vil sige, at i det her tilfælde, der er B positiv, fordi at A var negativ. Og hvis A og B har forskellige fortegn, så ligger vores toppunkt til højre for y-aksen. Og det er altså at sige, at B er negativ her, fordi A var positiv. Derudover så har vi C, som er skæring på y-aksen. Her der har vi et skæringspunkt cirka 0. Det vil sige, at her vil vi skære på y, og i vores anden parabel, der har vi hernede i minus, hvor den skærer på y-aksen. Til sidst der har vi diskriminanten, som er afgørende for, hvor mange, eller som viser, hvor mange løsninger vi har til ligningen. Hvis diskriminanten er positiv, så har angradsligningen 2 løsninger. Det vil sige, at den har 2 skæringer på x-aksen, som ligger her. Hvis det vil sige, hvis den er over 0. Hvis d er lig 0, så ligger parabelens skærepunkt direkte på x-aksen, det vil sige, at den har en løsning. Og hvis d er under 0, så vil det altså sige, at d ingen løsninger har, fordi den ingen skæringspunkter har på x-aksen. Hej! Jeg vil nu vise, hvordan man udregner den her diskriminant. Og diskriminanten den finder man ved at sige b i anden minus 4 gange a gange c. Og jeg vil lave et eksempel med en andengradsligning, som lyder, at f af x er lig med x i anden plus 2x minus 8 lige med 0. Og herefter har vi indsætter jeg mine værdier i diskriminantformen, så vi får, at det er lige med b i anden, som var 2 i anden, minus 4 gange 1 gange minus 8. Og 2 i anden er lige med 4, minus 4 gange 1, som er 4, og så gange minus 8. Fordi 4 gange 4 det giver plus, minus gange minus det giver plus, så får vi, at det er lige med 4 plus 32, som er lige med 36. Og fordi at vores diskriminant den er positiv, så betyder det altså, at vi har 2 løsninger, 2 rødder på x-aksen. Og dem finder man ved henholdsvis at sige
ikke minus b? Det er plus. Okay, det synes Og herefter indsætter jeg mine værdier igen. B, den var lige med 2. Så vi har, at nu starter vi lige med plus. Lærke, der skal dit minus foran b, der er den der. Ja. Ja. Nå, så har vi minus 2 plus kvadratrunder 36 divideret med 2 gange 1. Og derfor får vi altså et minus 2 plus 6 divideret med 2 er lige med. Er det så muligt? Ja. Hvad? 4. Og det er så 2. Er lige med 2. Så vores første løsning er altså lige med 2. Så finder vi den anden løsning, og den finder vi bare ved at minus i stedet for plus. Så vi får, at kvadratrunde det divideret med 2a, som bliver minus 2 minus 2 minus kvadratrunde 36 divideret med 2 gange 1, som er, at minus 2 minus 6 divideret med 2 gange, divideret med 2, og det giver altså minus 8 divideret i 2 lige med minus 4. Og derfor har vi altså, at vores to løsninger er lige med 2 og minus 4. Yes. Så nu har vi altså bevist, at vi kan udregne diskriminanten til den her andengradsligning, som vi har brugt diskriminantformlen til forskriften. Yes. Nu vil jeg bevise toppunktformlen. I et koordinatsystem, der har vi en parabel. Den her parabel har et lokalt minimum her, som er dens toppunkt, fordi at grenene de vender opad. I toppunktet er det eneste sted på parablen, hvor hældningen er lige med 0. Det betyder, at hvis vi lægger en tangent ind på i punktet, så vil tangentens hældning være lige med 0, som er det samme som differentialkoefficienten. Fordi vi ved det, så kan vi differentiere vores udtryk for en andengradsligning, som er lige med ax i anden plus bx plus c. Og hvis vi differentierer det her udtryk, så får vi, at f mærke af x er lige med 2ax plus b lige med 0. Fordi at vi trækker konstanten ned foran, potentialen ned foran, lader konstanten stå, og bx differentieret, det giver b, og konstanten forsvinder. Herefter så trækker jeg b fra på begge sider af lighedstegnet, så vi får, at mærke af x er lige med 2ax er lige med minus b. Og fordi vi gerne vil finde x, så dividerer vi med 2a på begge sider, så vi får, at mærke af x er lige med, at x koordinatet er lige med minus b divideret i 2a. Så der har vi altså vores x-koordinat til toppunktet. Yes. Nu vil jeg altså finde den tilsvarende y-værdi. Vi har lige fundet vores x-værdi til toppunktet, som er lige med minus b divideret i 2a. Og den her x-værdi indsætter vi så i vores her er vores generelle forskrift for en andengradsligning. Som sagt, så indsætter vi altså vores x-værdi på x's plads i forskriften, så vi får, at f af minus b
divideret med 2a er lig med a gange minus b divideret med 2a i anden plus b gange minus b divideret med 2a plus c. Og fordi at når vi opløfter en brøk igen, så opløfter vi både tæller og nævner. Så vi får altså, at f af minus b divideret med 2a er lig med a gange, fordi minus gange minus, det giver plus, så får vi b'en divideret med 4a i anden, plus vi ganger, minus, i ganger b op, så vi får b'en divideret med 2a plus c. Og fordi at vi skal have en fælles nævner, så ganger vi med 4a. 2 her. Både tæller og nævner, og fordi vi ikke har nogen kan man sige, nævner her, så gør vi bare sådan, at vi dividerer det med 1. Så vi får, at f af minus b divideret med 2a er lig med, og det skal lige siges, at a her, det her a, det går ud med et af det her a i anden, så vi får, at b i anden med minus 4a. 4a minus 2b i anden. 2b i anden divideret med 4a plus, så ganger vi så med 4ac her. Så vi får, at c... 4ac. 4ac Over 4a. AC over med 4a, så vi altså har en fælles nævner. Og nu skal vi så reducere udtrykket, og trække fra. Så vi får, at f af minus b divideret med 2a er lig med minus b i anden Plus ac. Plus 4ac. 4ac divideret med 4a. Plus, nej, det var det ikke. Ja, men så fordi, at hvis vi indsætter minus 1 uden for udtrykket her, så får vi b i anden plus 4c divideret med 4a, og det her udtryk, det er det, vi kender fra diskriminanten. Så egentlig får vi, at minus d divideret med 4a, som altså er vores y-koordinat. Så egentlig har vores toppunkt koordinatet minus b divideret med 2a, minus d divideret med 4.